I dag laver vi gennemleje om 0 kroner. Der er delt op i 2 hold. Holdene er Loran, Magne og Luca og Silas. Så husk at subscribe og like. Her er videoen. Tiden er gået, og jeg starter med at finde. Kom nu, Vi skal væk nu, Magne. Husk at finde det, Jeg er godt nok god til at holde kameraet lige, hva'? Jeg skal have noget. Magne. Det her. Magne. Nej, kom. Nej. Det er godt nok. Lad os gå derhen igen. Hvad er lad os gå derhen igen. Hvad er det, han siger at sige? Silas, han kunne godt finde på at være her, fordi at, han lugter så meget. Så det er så, man ikke kan lugte ham, fordi det dufter så godt her. Magne, der er nogen, der ikke bryder sig om at blive filmet. Hvad? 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 Silas. Det er min main hånd. Jeg bruger den forkerte. Jeg har fundet det. Magne, vi må ikke være der. Det er du klar over, ikke? Nej, vi må. Og Magne, hvad tror du andre tænker? Der er 2 børn. Der er 2 børn, der står imellem de her 2 ting. Men hvad tænker de? De tænker, vi er sådan nogle weird unger. Nej, jeg kommer. Magne, du er ikke 5 år. Lad os det mindste stå op og finde et kæmpe sted. Nej, det er. Magne. Det er godt. Magne. Jeg synes, vi fortsætter nu, okay? Vi bliver fundet. Magne, nu kommer du. Magne, jeg ligner en Caroline, som bare står og filmer dig. Ja. Altså, Du skal ikke finde den vej, bare du. Hvad? Du skal ikke finde den vej, det er den her vej. Du skal finde den her vej. Ups. Jeg kan dufte de af den her vej. Jeg fingre med stammen på. Loran, jeg sagde jo, du kunne dufte dine Cheetos fingers. Det kan skære. Det er jo fandme Magne.